Hvad er en variabel sammenhæng? Det giver jeg svaret på. En variabel sammenhæng er en eller flere variable, som afhænger af hinanden. En variabel er en værdi, som kan variere. For eksempel, hvis man har en bold, man skal trille fra en væg til en anden, så vil man have flere variable. Man vil have tiden, som det tager bolden, vi kalder den t, at komme fra den ene væg til den anden. Og så vil vi have en variabel, der hedder hastigheden, som vi kalder på. Det giver mening. Og det er den hastighed, man kaster bolden med. Her vil vi så også have en konstant, som er afstanden fra væg til væg. Og den vil være det er en konstant, fordi at den ikke ændrer sig. Det er hele tiden, for eksempel hvis der nu er 3 meter fra den ene væg til den anden væg, så vil det være en konstant, fordi at den væggene jo nok ikke rykker sig. Så vi har væggen, vi har afstanden. Og det kalder x. Skrivelse er den tid, som det tager for bolden, før den når væggen, og så den hastighed, man triller med, kaldes en variabel sammenhæng. Her vil tiden være en afhængig variabel, fordi den afhænger af den hastighed, man triller bolden med, og så vil hastigheden på være en uafhængig variabel, da den ikke rigtig afhænger af noget, udover hvor mange muskler du har. Det er en variabel sammenhæng. En flok venner skal til sammenskudskilde hos Lasse. De vil købe en fælles gave til 500 kroner til verden og aftaler, at denne udgift deles ligeligt imellem dem. Herudover skal de hver især betale 50 kroner til maden og 10 kroner for hver øl, de drikker. Så der indgår nogle variable her, og det er, hvor mange deltagere der er, og hvor mange øl den enkelte gæst drikker, og prisen for det hele for per gæst. Og der er også nogle konstante, og det er 500 kroner, som er til gaven, og så 50 kroner, som det koster for den enkelte gæst at komme med, og 10 kroner for hver øl, den enkelte drikker. Vi har angivet variablerne med nogle bogstaver, og antal venner, det har vi kaldt for x, og antal øl har vi kaldt for y, og prisen for p. Så en ligning for prisen per deltager er sådan her. Så p for pris er lige med 500, som så jo er en konstant, som ikke ændrer sig, divideret med x, og så plus 50, som var det kostede at komme med, og det er også en konstant, og så til sidst plus 10, som også er en konstant, og det er prisen for øl, og så ganget med antal øl, som vi kalder by. I et eksempel skal vi beregne en deltagers udgifter, når han drikker 3 øl, og der kommer 15 gæster. Derfor så skal vi bare sætte 15 ind på x's plads, og 3 på y's plads, og det gør jeg. Som han skal bruge, og han skal finde ud af, hvor mange øl han kan købe for det, når der kommer 12 mennesker til festen. Så det vi gør, det er, at vi har ligningen her, som er prisen, som altså bliver til 200 kroner, fordi det er det, han har. Og så kommer der 12 mennesker, så vi skal have divideret 500 for gaven med 12. Og 50 kroner for maden, og så skal vi så finde y, som er antal øl, og det koster 10 kroner per øl. Så det vi gør, det er, at vi reducerer det her op, og det bliver så til 91,67 plus 10 y, lige med 200 kroner. Så trækker vi det her fra på begge sider, så det bliver 108,33 lige med 10 y. Og så dividerer vi med 10 på begge sider for at få y til at stå alene. Og det bliver så 10,83 lige med y. Og så y lige med 10,83. Altså, han kan købe 10,83 øl. Men alle ved, at man ikke kan købe 0,83 øl. Så det svarer til 10 øl, han kan købe og har råd til.